Velkommen til det her portræt af netværksmedlemmer i Mand og Bil. Vi er kommet til let regnvejr og muren, men du må hellere selv sige, hvad du hedder og hvor du hører til henne. Jamen, jeg hedder Preben, og jeg hører til i Odense, men jamen, jeg ligger og kører på det meste af Fyn, men primært Odense. Primært Odense? Ja. Og du bor også her i Odense? Ja, jeg bor i Odense. Ja. Hvad lavede du før du blev selvstændig? Jamen, der arbejdede jeg som mur med spjældeopgaver, altså service, små opgaver og operationer og så videre, og lidt af hvert. Når det sådan lige faldt, så tog jeg det med også, når mester gav lov. Okay. Så du er altså uddannet murer, og så har du valgt at blive selvstændig nu her? Ja. Kan du huske, hvorfor du valgte at gå med i Mand og Bil, i stedet for bare at springe ud selv som sådan murer? Ja, det var fordi, jeg synes, det så interessant ud, og tænkte, at det var også en chance den vej rundt at få nogle opgaver. Og jeg synes, at konceptet var rigtig godt med, at man sådan ligesom må tage det hele med. Altså lave lidt maling, hvis det er det, og skifte udhængen på huset. Det man sådan ligesom har styr på og kan lave, det synes jeg var rigtig genialt. Så derfor, og så var der nogle folk at trække på også. Så er der en, der står og mangler en, jamen, så ringer man. Sådan frem og tilbage, så kan vi alle sammen klare os. Hvad var din største bekymring, da du ved at vælge at springe ud som selvstændig egentlig? Hvad tænkte du? Havde du nogen bekymring? Ja, den største bekymring var nok at være sikker på at få opgaven nok. Det var nok det, at det har jeg gjort helt til skam, fordi jeg har rigeligt. Okay, så du har simpelthen... Nå ja, det var jo nemlig også det, der var næste spørgsmål her. Hvordan har det så været at starte som selvstændig? Er der noget, der har overrasket dig positivt eller negativt? Eller? Ja, det er jo sådan set positivt, at jeg har fået så meget at lave, som jeg egentlig har. Det er rigtig godt. Er det DMU-opgaver, det så det mest er blevet til? Ja, det er det. Okay. Nu skal vi lige vinke til. Hvad det hedder... Nu, når du er faglært, hvordan finder du så på at gå med i et netværk, hvor det som egentlig ikke handler om at være murer, men som handler om lidt mere service og havearbejde og alt muligt andet også end murer? Hvordan har det været uproblematisk, eller har det været et problem? Eller? Det er vel fuldstændig uproblematisk, fordi selvfølgelig har jeg satset mest på murarbejde, men jeg har jo taget det havearbejde med, jeg har kunnet nå, og ellers så har jeg sendt det videre i netværket. Det er sådan set det, der er rigtig godt ved netværket, at nogle de er rigtig gode til haver, og nogle er rigtig gode til tømmeropgaver, og så hjælper vi hinanden og sender opgaverne videre, sådan at alle får noget fornuftigt at foretage sig. Godt nok. Jamen, det var vel det. Vi skal lige se din bil. Du har valgt en... er det en Toyota? Toyota Hiace. Har det har været fin valg. Lille, smart bil. Det er en rigtig god bil til den slags, så den er driftssikker. Hvad går du og laver herude nu? Du går og fuger lidt herom? Ja, ved at fuge en gavl om. Ja. Så. Det er det. Jamen, så skal du bare have god arbejdslyst. Jo, tak. Det er godt.